Nu er der jo bare aldrig Halloween. Jeg ønsker, der kom Halloween. Jeg henter bare lige ting. Jeg fik ikke, hvad jeg skal hente. Henter lige en anden ting. Her er der en Halloween. Lille Halloween-hygge, jeg har lavet. Tænder den bare lige. Se, en lille frække Halloween. Og jeg henter lige en flere ting. Ja, yeah, det er jeg prøver lige. Se om flere. Men vi prøver lige at finde noget mere Halloween. Jeg tror, jeg henter den. Åh, den her. Den her lille legedolk. Og den er stor der. Så er det virkelig hyggeligt Halloween. Så kan der lige flere ting, så skal mine venner nemlig se det. Jeg har nogle stykke edderkop. Jeg håber, mine venner bliver glade. Lad os se det. Nu skal vi også lige have en her. Vi har virkelig nogle ting, hva? Og så skal der være lidt edderkopper. Og så tror jeg, vi har Halloween ting. Men vi har lige flere. Nogle flagermus. Den kan vi se. Så spørger jeg lige mine venner, om de kommer, og jeg håber, det bliver glade. Og der sidder også et lille bitte monster. Jeg er så glad. Og der sidder også et flagermus deroppe. I det. Og jeg må heller lige spørge mine venner. Ja. Prøv at komme, venner. Prøv at lige se. Wow, det er flot. Jeg har lige fået noget hjerter. Hej kærlighed. Hej. Skal vi gå ind? Ja, det kan vi da godt. Det er jo ikke lige til, at man kan komme ind, vel? Jeg henter lige min datter. Kom så. Der er ikke noget farligt, lille ven. Er hun en voksen hest? Nej. Hun er en ponyhest, men hun tør ikke lige rigtig at gå frem. Så vi lader hende lige ligge. Hun er lidt bange for Halloween, så vi skal ikke skræmme hende så meget. Kom. Hun er lidt angst for sådan nogle vilde ting. Hun er, skal lige få slappet lidt af. Jeg går lige ind i min stald. Ja. Jeg glæder mig til at se. Hun er lige der. Nå, hun ser da sød ud. Men jeg må heller ikke... Jeg har bare lige tænkt mig, om jeg skulle pynte mig lidt op. Tænker jeg. Jeg ved ikke. Men det må jeg kostyme på. En flower. Og jeg elsker det. Wow! Jeg er en flowermus. Wow! Jeg elsker det her. Jeg glæder mig til Halloween. Det kommer senere. Jeg håber, at den lille bitte pony kommer med. Den er også bare også mega nuser. Men jeg ved godt, at I glæder jer til at se den. Den er også mega nuser. Jeg glæder mig. Nu er det virkelig Halloween i dag. Og vi tager ikke lige ordentligt. Der, og vi skal altid lige rettest. Vist. Der er en kræsker. Det var det sejt. Hvad kan den? Jeg vil være her. Det er dejligt.
Lad os endelig lige det flagermus på halen. Det er så flot. Og jeg håber, der er nogen, der synes, det er flot til Halloween. Skulle jeg sige. Fordi at jeg er meget... Ja. Elsker Halloween. Men jeg elsker også, at man kan have den op på ryggen, og det er så hyggeligt. Wow! Nå, jeg må heller gå ind og holde Halloween. Vi ses senere. Er det virkelig Halloween i dag? Jeg må hellere finde noget Halloween-kostyme. Så jeg klædte mig ud. Jeg har faktisk lige Halloween-tøj. Jeg laver ingen sjov. Jeg har Halloween-tøj på. Den hedder Spider. Og jo, jeg skal jo ind og holde Halloween. Og vent, jeg skal jo først banke på uden at gå ind. Ja, yeah. Skal jeg. Oh, nu banker jeg lige på. Nu kommer der ind. Slikkerballade. Hej. Tror du, du får lov til at få noget slik her? Ja, yeah. Så laver jeg jo ballade. Hvad kunne du tænke dig? Der er chips, og der er en slik. Jeg kunne godt tænke mig slikken. Okay, du får bare lov til at vælge. Okay. Det er det her. Jeg kigger lige. Jeg tager slikken. Vi ses. Hej. Yay! Jeg fik sådan en her. Lækkert. Det er lækkert. Nå, tak for det. Vent. Ja. Det tænker jeg da nok. Fordi, hvad skulle jeg ellers? Så har jeg jo sagt slik op at lave. Og det er min lille skåle slik. Nu skal vi ud og slik. Ej, det er irriterende. Så må jeg bare banke på. Ej. Hvad kunne du tænke dig? Altså, hvad kan man få? Man kan få chokolade og chips. Så vælger jeg nok chips. Okay. Hvad kunne du tænke? Vær så god. Bare åben. Den er... Men jeg tror, hvis du har glemt at sige noget. Jeg har glemt at sige. Slikkerballade. Jeg glæder mig til at se. Chips! Der er lidt chips! Yay!
Sehr, sehr gut. Hi. Hi. Er fängt seinen Chips. Ist mir hammer. Die Chips der. Ist mir was nicht gut. Dieser, das ist doch der. Ja, ja, komm hier. Yay. Seriously. Was sker? Au. Ja, ja, nur. Oh, Schlägerbanel. Hi, mit dir? Hvor vi får noget slik, eller så får I slikker, eller så bliver der slik. Vi skal få noget slik, eller så bliver der ballade. Nå, men så må jeg hellere give noget slik. Værsgo, hvad er der? Chips og chokolade. Åh, det er dem, jeg elsker. Må man tage dem begge to? Nej, desværre. Der skal også være noget til de andre. Okay. Så vælger jeg chipsen. Den smager godt. Nå, hej hej. Hej hej. Den slikkasse er ved at være tom. Jeg må hellere lige købe noget. Og den flagermus. Så kan vi lukke. Hej, slikkerballade. Ja, altså, så må du hellere få noget slik, inden du laver ballade, da. Jeg tror, jeg vil tage chokoladen. Jeg har mest til chokolade i stedet for chips. Ja, det er så fint. Var der andet? Nej, tak. Nå, vi ses. Hej hej. Tak for det. De frækker her. Jeg glæder mig. Kommer nu. Slikkeballade. Okay. Slik vil lave. Jeg er virkelig slik sulten. Så må du bare få noget. Jo. Jeg har meget mere, hvis det er. Som du tror, det er. Jeg ved godt, hvad der er. Chokolade og chips. Hvordan vil du det? Er det dine venner, der har sagt det? Så er det jo ikke sjovt. Ja. Farvel med dig, lille rotte. Nej! Nej! Oh. Nej! Så må jeg nå til at købe noget mere chokolade. Det er jo mig, der kan lave Halloween-reglerne. Jeg er nødt til at gå i Rema og hente noget. Jeg er nødt til at hente dig igen. Hold så op. Du får ikke lov til Halloween. Ses. Slikker ballade? Ja.
der ist nicht gut. Tag. Smeder zuerst an der Erstlick. Yay! Bevin Tete. Jetzt hast du umgewandt. Slick an die zu pay. Ein meine, meine, meine Zeit. Hätte was für das? Bisses. Hi. Yay, ich fick ihn Soda-Van. Soda-Van, ich fick da. Cooles, cooles, right. Fick ihn Sprite, ich fick ihn Sprite. Get a biscuit. Jetzt hab ich. Ich hab hier mal ein Schlick. Beim Kratler, beim Kratler. Wir haben da. Wird er gerne mit dir? Jetzt hab ich an der Halloween. Also. Ja, wie auch gerade Schlick. Mein Schlick hat mir leer. Hi, mit deinem, hör du? Bin ich echt frei? Ah, ich komme zu Bay. Will du hin, noch Schlick? Yeah. Ja, also, und schon mal mit da. Ja, ich bin los. Ah, men så kan du bare få alt mit Schlick. Det er helt okay. Jeg skal lige tage det. Altså, det er okay med mig. Halloween er slut nu. Det er ved at være slut, men ikke slut endnu. Åh, er der alt det til mig? Til mig? Ja, jeg har masser af slik, hvis det er. Så vi ses. Hej. Men du kan godt få lov til at holde Halloween hjemme hos mig. Det skal vi alle sammen lige om lidt. Ej, det klæder jeg mig sammen til. Jamen, du kan godt komme med nu. Yay! Og prøv lige at se alle de lækre snacks. Se. Chokolade. Og for jeg skal bare stille og alt. Jeg skal bare dele med slikker. Ja, du kan bare komme med. Jeg spiller dig ind. Okay. Jeg skal bare lige spille med mig. Vi har hørt, der kommer Halloween. Vi må komme ind lige om lidt. Vi venter lige alle sammen. Ja, jeg kan høre nogen. Må vi... I er velkommen til at komme ind. Jeg viser bare... I må bare bestemme, hvor I vil hen. Okay, vi går derind. Jeg går også derind. Yay! Det er den bedste Halloween. Bedste Halloween, det er bedste. Bare det bedste Halloween. Yes, nu kan jeg holde Halloween. Er det lidt for tidligt? Nej, det er det. Ah, var det en ule? Er det et spøgelse? Tusind tak, fordi I har set med i denne video. Jeg håber, I synes, den er sjov. Og husk at like og subscribe, så bliver jeg mega glad. Men jeg har vist glemt at lave videoer. Jeg må virkelig undskylde, jeg har bare haft travlt og travlt. Så nu begynder jeg at gøre det igen. Men i morgen ved jeg ikke, om jeg gør det, men sikkert.
Men tak. Husk at like og subscribe, så bliver jeg mega glad. Hej hej.